Godt. Nu skal vi i gang med vores fugleprojekt. Og det færdige produkt bliver ser nogenlunde sådan her ud. Det er det en, jeg har lavet tidligere. Men det bliver i hvert fald noget med en fugl, der sidder på en gren. Det første, vi skal gøre, det er, at vi har sådan et stykke papir her. Og det er lidt tykkere end normalt papir. Det er så akvarelpapir, og det er fordi, vi kommer til at skulle male med akvarel. Så det bliver en lys og blå, flot himmel. Det første, vi skal gøre, det er, at vi skal finde cirka midten af papiret. Det er cirka her omkring. Så skal vi lige gå lidt op og lidt hen. Så det skal sådan være lidt over midten. Hvis man har fundet midten her, så sådan lige skår op der. Cirka. Så tegner man en cirkel. Den skal cirka være på størrelse med en ært. Inden en cirkel, der tegner man en cirkel igen. Den skal males mørk. Man må godt lade en lille klat hvid blive derinde, ligesom jeg gør her. Det næste, vi skal gøre, det er, at vi foran øjet her, det bliver øjet. Foran øjet, der skal vi lave en sådan en lille vinkel. Cirka der. I den vinkel, der laver man en streg. Og så langt man laver stregen ud, så langt bliver næbet. Så nu bliver der så en pil ind til øjet der. Så tager man fra den her streg der, tegner ud til den lange streg. Og det samme herover for den dag, og tegner ud til den lange streg. Og så er det næbet. Og det er vigtigt, at I tager herfra derud, så bliver næbet ligesom mere spids, som det er på en fugl. Næste vi skal gøre, det er, at vi skal tegne hovedet. Og der skal man ikke tegne alt for smalt, for så får man sådan en lille bitte hoved. Man skal ikke tegne alt for stort, for så får man sådan en kæmpe stort hoved. Skal være sådan en mellemting, så det prøver man. Man kan altid viske ud og prøve igen. Så nu prøver jeg bare lige, det bliver nogenlunde sådan der. Så når man tegner hovedet, der skal sådan en bue, så tegner man en lille hals også. Det er også bare lige sådan en bue. Det næste, vi skal, det er, at vi skal tegne en lille ryg. Og det er også bare lige sådan en streg hen her. Og I skal huske hele tiden at tegne med løs hånd, ikke tegne for hårdt. For det skal være sådan, at når vi skal til at farvelægge med farveblyanter og akvarel, at man ikke kan se for meget byrenstreg. Så det skal bare være sådan med løs streg, så er det også nemt at viske ud, hvis nu man fortryder noget. Når ryggen den skal være hen her, så kommer noget her. Hvor vingerne kommer til at gå ud på et tidspunkt. Og der skal bare lige være sådan et par prikker, så vi sådan nogenlunde ved, så lidt utydeligt, hvor ryggen kommer til at være. Så skal vi lave maven. Det går så ud fra halsen her, og der skal vi heller ikke lave en alt for tyk ind. Så bliver den meget tyk, så skal heller ikke være alt for tynd, vel? Så skal være sådan en mellemting. Og der kan man også altid viske ud. Så nu prøver jeg bare lige. Det bliver nogenlunde sådan der. Den kunne måske godt være lidt tykkere. Lige gør den lidt tykkere. Så den bliver sådan lidt mere puff. Nu gør vi lige lidt tykkere her. Sådan der. Og den skal så gå nogenlunde herop. Dertil. Så skal vi i gang med vingen. Der skal vi under den streg, vi har til ryggen her, der skal vi sådan cirka have lavet start begyndelsen på vingen. Så det er sådan midt på ryggen jo. Eller midt på siden er det jo. Der skal vi lave sådan et U. Sådan der. Når vi har lavet det U, så skal vi egentlig lave små U'er, men den anden vej. Der bliver sådan 4-5 stykker, der bliver 4 ved mig. Når vi har lavet de 4, så skal vi have lavet vingerne, eller resten af fjerne på vingerne, de går sådan bagud her. Den første vinge, ser jeg, der kan man se hele fjeren. Den næste fjer, den går ligesom om bag den anden fjer, så den starter ligesom bagved. Går sådan en streger ned her. Det er lidt forskelligt, hvor mange man lige får plads til. Jeg fik plads til 5. Og så kan vi jo godt se, at vi har lavet noget streger tydeligt heroppe. Det kan vi så godt gøre færdigt nu, for nu ved vi lige, hvor langt det er. Sådan der. Så skal vi til at lave halen. Og der, hvor vingen den sluttede herude, der starter halen. Så der laver jeg en fjer ud, og den kommer sådan til at gå sådan lige bagud. Og der skal man heller ikke lave alt for lille, for så bliver sådan en lille bitte hale. Man skal heller ikke være alt for lang. Det er sådan en mellemting. Og så skal man også ligesom med den anden fjer herovre, lave sådan over, hvor den ene overlapper den anden. Og hvis nu den her streg, den ligesom går for langt op, så visker man bare noget af den ud. Og nu er min, den er sådan lige lidt for kort. Men mindre jeg lige laver en fjer mere. Jeg tror, vi laver en fjer mere. Og igen.
4 mere her. Sådan der. Så sådan en fugl, den har selvfølgelig også nogle ben. Og de her ben, de har ligesom sådan et hak. Og det er sådan cirka her midt under maven. Så der går lige sådan en hak der. Og et hak der. Så er der sådan tre, kalder man det, klør på hver fod. Og de skal være sådan buede, for de griber jo sådan fat i noget. Så ligesom buede, de her tre buer, de går sådan samme vej. Det de griber fat i, det er en gren. Og nu starter jeg grenen her. Og hvis I lægger mærke til det, så sørger jeg for at gøre mig meget umage, at grenen den lige skærer der. Hvad kan man sige, ved fuglens hæl. Det gør også ved den anden fod, og så lader jeg grenen gå lidt længere op. Og det er fordi, at så ligner det, at foden den ligesom hviler på grenen. Og så er det jo sådan med grene, at de jo bliver jo, er jo tykkere, og så bliver de tyndere og tyndere og tyndere og tyndere og tyndere. Den her gren, den skal dele sig. Og så tænker jeg ligesom, at jeg er noget langt nok ud her. Det må godt sådan være ud sådan til nogenlunde under næbet eller deromkring. Det må også godt være lidt længere. Så laver jeg lige sådan en V. For så får jeg nemlig grenen til at dele sig. Og den bliver selvfølgelig stadigvæk tyndere og tyndere og tyndere og tyndere og tyndere og tyndere. Nu bliver min gren meget lige der. Man kan også godt lave dem lidt mere grove. Det tror jeg, gør med den anden herovre. Så der laver vi sådan her. Og så kan den godt lige gå sådan lidt. Og den bliver også tyndere og tyndere og tyndere. Så har vi noget af grenen. Så skal vi have resten af grenen. Og resten af grenen, den skal faktisk gå om bag ved fuglen. Så den går den der vej. Der cirka, og I bestemmer selv, hvor jeres gren skal være henne. Og den bliver selvfølgelig også tyndere og tyndere, jo længere grenen kommer ud. Det kan da godt være, at det lige var en rigelig tyk gren, jeg fik lavet her. Laver man bare lige lidt. Jeg fik ikke rigtig gjort den tyndere, så jeg prøver lige igen. Så fjern lige en gul seddel her, der var foran kameraet. Og så laver den lidt tyndere her, så I kan godt se, så bliver den lidt tyndere deroppe. Og så kommer den ud her på den anden side af fuglen sted. Og det kan også være, at man laver den lidt mere skår den der vej. Når sådan kommer ud på den anden side af fuglen, jamen, så vil jeg gerne have, at den deler sig igen. Så det bliver der. Og så kommer der en gren herop lige over fuglens hoved. Og det kan være, at den gren også deler sig lidt. Det kan være, at den lige deler sig ud i nogle små nogle her. Og så har vi en gren ud her. Det kan være, at den også deler sig. Det bestemmer I. Det må godt være sådan lige lidt kroget, ligesom jeg lavede den der. Godt. Og så har vi enden af gren hernede. Den lader man bare sådan fedt ud af billedet her. Så skal vi til at lave bladene. Og I skal lave minimum 25 blade. Men vi har jo egentlig ikke så mange grene, som I kan se. Så det kan godt være, at man kommer til at skulle lave lidt ekstra kviste. Når nu vi laver bladene, så blade de overlapper også hinanden. Så jeg laver et blad herude, jeg laver et blad her. Så bruger man godt lave en lille streg der midt i. Så laver jeg et blad her. Det kan også være en lille streg. Og så er der et blad bag ved de to blade, der er også blad. Så laver jeg også et blad herovre. Og et blad her. Og der kommer også til at være et blad bagved. Så tror jeg også lige, at jeg laver sådan en lille kvist ud her. Så der laver jeg bare lige sådan en streg. Der kan være to blade her. Og jeg tænker også godt, der kan være en lille kvist. Ja, der kan være en lille kvist her. Og der kan også godt være to blade, der sådan lige overlapper hinanden. Ikke? Måske også godt kan være en lille kvist her. Og der kan bare lige være et enkelt blad på. Mange blade har jeg så? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Og tænker jeg også godt, der kan være en lille kvist her. Den kan måske godt være sådan lige lidt tykkere. Der kan også godt lige være et par blade på. Så går vi op til de næste gren herop. Og der kan være et par blade her. Og der kan også godt være et blad her. Det er også om bagved her. Det går faktisk om bag alle sammen der. Det kan også godt være et blad herovre. Og I skal jo have 25 i alt. Der kommer lige et blad bagved minimum. I må også gerne lave flere. Der er jo mange blade på træer.
tror også godt, der kan være en lille kvist der, så laver lige sådan en lille streg. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Jeg har 24 nu, men jeg tænker faktisk godt også, der godt kan være en lille kvist her omkring, og den kan godt være sådan en lidt tykkere. Der kan også godt lige være et par blade på. Der kan være tre. Grunden til, at jeg lige laver en her, det er også fordi, ellers bliver så meget bart lige her omkring. Så fylder billedet egentlig meget godt. Det er så sådan, vi tegner fuglen og tegner grenen, den sidder på. Så det var første del.